6 danskere. De skal kæmpe i den barske natur. De er presset til det yderste. Kun én vil overleve. Jeg tror ikke, de er klar over, hvor meget de skal kæmpe for at overleve. De skal kæmpe mod naturen og sig selv. De vil tage deres overlevelsesevne til grænsen. Mange tror, at det er kroppen, der knækker først. Men det er faktisk psyken. Deltagerne skal ikke kun kæmpe fysisk, men også psykisk.